Hvad betyder Tangesø? Den betyder ikke noget. Ikke noget for politikerne på Christiansborg. Ikke noget for EU. Og ikke noget for mennesker, der aldrig har været her. Andelsbevægelsen skabte Tangesø. Tangesø har skabt et betydningsfuldt fællesskab. For det kan godt være, at Tangesø er kunstig. Men den er ægte for os. Ægte for de mennesker, der bruger den. Ægte for de mennesker, der finder ro ved den. Ægte for de mennesker, der bor her. Nej, det er nok ikke det, du har læst i medierne, skrevet af folk, der aldrig har været her, og som ikke ved, hvad vi er i stand til. Tangesø har været her i 100 år. Den har formet os, forandret os. Og den har skabt vores identitet. Den er, hvem vi er. Den er vores historie. Og det vil vi kæmpe for.